Hej alle sammen, velkommen til min video. Jeg sidder lige og spiser min croissant færdig. Mwah. Det er vildt godt. Og nu er vi kommet hjem. Der er sket en masse tatoveringer. Og skal jeg flere? ja. Vi har været i Knuttenborg, hvor vi så en masse dyr, og der var en dinosaurpark. Det var helt vildt fedt. Og på Motorcykelmuseum, det var endnu federe. Og alt muligt andet. Ja, Middelaldermuseet eller noget af den stil har vi også været på. Det var faktisk ret hyggeligt. Og fedt, vi så en ridderturnering, og I kender måske. Måske ikke, og måske godt. Den der, hvad det hedder, dimmer. I ved, den der, der kan skyde sten afsted i gamle dage. Den så vi blev affyret. Det var helt vildt fedt. Og jeg har bare prøvet dem i den her pose sammen med dem. Så dem her. Der er alt muligt smage. Ja. Den her, den er åben. De jordbær, der er... prøv lige at vente den rigtigt. Der er jordbær, æble, hindbær, appelsin, vandmelon, blåbær og citron eller noget af den stil. Alt muligt smage. Men jeg har kun taget én jordbær. så lad os smage. Godt, vi starter med at åbne en ny jordbær. Og så tager vi en af hver. Lugter meget godt. Jeg har smagt jordbærne før, de smager helt vildt godt. Så er noget til æble. Æble. Det er noget dejligt at være på sit eget opasse. Ja. Man skal lige lidt bedre. Men du gør det bare. Jeg nåede også kun lige at se mit hus, og så faldt frem en dag. Ja. Det er lidt signal. Og det har også lige været. Hvor er det hindbær? Jeg skal bare den er næsten samme farve som den lyserøde. Her er det hindbær, det her det er jordbær. Sandlagen is og juice. Meget ligesom den. Altså med hindbær. Eftersmagen er også god. Det er gode. Indtil videre en kappe. Den her. Første, anden. Tredje og så videre. Så er det appelsin. Det var bare, jeg vil sige, mit næste projekt, når jeg lige havde siddet lidt, det var, at jeg skulle ind i Sleep Center, fordi så kan jeg mærke, at jeg faktisk fik gensyn med det. Ja. Men giver det mening at vente med at skifte, til vi skal, til, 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 til
Smager godt. Smager appelsin. Smager godt. Ja, appelsin. Så er det vandmelon. Den er faktisk ret spændt på. Den ligner æble. Det er det vandmelon. Det er det æble. Smager af vand nu? Eller sådan... Ikke rigtig vandmelon, men det der kunstige vandmelon. Kunstige vandmelon smager også godt. Smager godt. Og... Den forkerte, jeg lige fik fat i. Der er en vandmelon, ja. Og... Så er det blåbær. Den er faktisk ret spændt på blåbær. Den ser simpelthen sådan her ud. Men lidt om dem her, bare lilla. Super. Er det frugtmand? Smager ikke blåbær. Nej. Smager godt alligevel. Synes virkelig. Smager godt. Og nu er det citron eller granatæble. Jeg tror mere, det er citron, ikke? Sådan noget. 30. juli til 12. august. Det må det være, ikke? Jeg venter til tidligere, som var. Det er i år. Men bare lige bilen, så kommer den der. Hvad dejligt, I er derhjemme. To sekunder. Må jeg fint mig? Min mor kunne lige snakke til mig. Nu er lige kommet hjem, ikke? Og så filmer jeg en YouTube-video. Super. Hva? Så er det. Den fløj, skulle der være. Har den ikke været blandet med lidt citron? Smager faktisk vildt godt. Det er alt skrællet. Jeg har også bare flænset den op. Men det er stadig et stykke. Det er altid noget. Men der er sket en hel masse. Og ja. Jeg har fået nogle nye bamser. Dem laver jeg så lige en anden video om, ikke? Men det kræver, hvis jeg skal lave sådan en, det kræver, at I abonnerer på min kanal og liker mine videoer. Husk at abonnere på Nicki Topgaards og Rebecca Charlottedals kanal. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!